Jeg vil gennemgå et eksempel på lineær regression med TI Inspire CAS-softwaren. Det eksempel, som vi vil bruge, handler om antallet af flypassagerer i Kastrup Lufthavn i perioden 58-98. Så vi har altså her et datasæt, som vi skal lave regression på. Allerførst vil jeg lige indrette siden, så der er plads til en noteapplikation herude i venstre side og en lister- og regneark-applikation i højre side. Jeg skriver lige lidt i noteapplikationen. Jeg skal beskrive de variable, og x skal betegne antallet af år efter 1950. Bemærk, at jeg ikke bruger årstallene, det er upraktisk. Man skal hellere indføre et nyt år 0. Og vores uafhængige variabel y skal betegne antallet af passagerer regnet i millioner. Og så har jeg lige skrevet, at jeg vil lave lineær regression, og der må jeg hoppe over i lister- og regneark-applikationen her, og så skriver mine x-værdier i A-kolonnen. Så herop kunne jeg sådan set som titel skrive x, men jeg kan også skrive antal år. Og i B-kolonnen kan jeg skrive y, eller jeg kan skrive antal passagerer. Og så er det bare at sætte tallene ind, og vi starter i 1958, så derfor så må den første x-værdi være 8. Og dengang var der 1,4 millioner passagerer. Læg mærke til decimalpunktummet. Ja, så har jeg fået skrevet resten af tallene ind, og er klar til at finde regressionsformlen. Så skal vi over i værktøjsmenuen, og der skal man finde den fane, hvor det er den her med værktøjerne på. Og find under menuen statistik, statistikberegning og lineær regression. Lineær regression findes i to udgaver, og det er ligegyldigt, hvad for en man vælger. X-listen skal angive, hvor mine x-værdier står henne. De står i kolonne A, så jeg kunne skrive A, men jeg kan også vælge herude til højre antal år, og det samme med y-værdierne. De står i kolonne B. Jeg kunne skrive B eller vælge antal passagerer. Så skal jeg angive navnet på den funktion, som jeg vil gemme formlen i, og F1 bliver der foreslået, det er fint nok. Og resultaterne kommer fra kolonne C. Det er også okay. Så er regressionen lavet, og vi kan se, at regressionsligningen, EQN står for ligning, man kan også kalde det formel eller forskrift, har formen a plus b gange x. Så der er altså byttet om på betydningen af a og b i forhold til det, vi kender. Og her har vi så værdierne af a og b. Og et andet tal, vi skal bide mærke i, det er r i anden her, som hedder forklaringsgraden. Og det er et tal mellem 0 og 1. Og jo tættere det tal ligger på 1, jo bedre passer den funktion, som vi har fundet heroppe, med data. Så forklaringsgrad på 0,9938, det er rigtig fint. Så funktionen passer rigtig godt med data. Så vil jeg hoppe over i noteapplikationen igen, og jeg vil lige skrive facit for regressionen. Og jeg skal angive funktionsforskriften, så jeg trykker Ctrl M eller Command M på en Mac for at indsætte et matematikfelt. Så skriver jeg navnet på funktionen f1, og så er x. Og læg mærke til, at f1 det blev skrevet med fed, og det er et udtryk for, at Inspire allerede ved, at der findes en funktion f1. Så trykker jeg Enter, og så kommer regneforskriften frem her. Så kan jeg lige udskifte den lille pil her med et lighedstegn. Jeg markerer feltet og højreklikker og vælger attributter. Og så vælger jeg et lighedstegn herinde i indsæt-symbol. Sådan. Så nu har jeg fået skrevet den lineære funktion op, som passer bedst med data. Og i næste video vil jeg vise, hvordan man kan bruge den her funktion til at regne på det her eksempel.